Jeg har egentlig forestillet mig, at jeg ville have nogle instrumentalnumre på mit repertoire, og så ville jeg fløjte til. Det skulle kun være lødige ting, jeg ville fløjte. Altså Fyr Elise og sådan noget. Og det er jeg virkelig går og øve på. Jeg gik hjemme her for ikke så længe siden, og jeg var begyndt at få sådan, altså når jeg fløjte igennem, så fik jeg selv gåsehud af at høre på, så fint var det. Så kom jeg gående fløjten, jeg tror det var Schubert Stensin, jeg var i gang med. Så gik jeg lige forbi spejlet. Så stod han derinde, den gamle tosk, og lignede en hønserøv i hele hovedet. Og han får sådan nogle store kindposer, der sådan... Det så da helt tosset ud. Jeg sagde, nej, jeg skal ikke på scenen med det der. Det er da helt sikkert. Det er egentlig ærgerligt, fordi det vil da være så optimistisk og frisk på en eller anden måde at slutte på den måde. Så det nummer, jeg egentlig ville have fløjte, det vil jeg så synge nu. Men vi kunne gøre det, når jeg har sunget det, så kunne vi jo sammen måske fløjte B-stykke. Hvis jeg nu siger, jeg går meget ud af at sige, hvornår det er, sådan ingen kommer til at starte før de andre, og de kommer til at grine og sådan noget. Sådan at vi starter samtidig, for så ikke så galt, så er vi i samme båd alle sammen. Og der er noget meget, meget frisk over, synes jeg.